Hej, det er Darius her fra The Online Gurus. Jeg vil bare lige lave en kort video, hvor jeg viser, hvad man får ud af en performance max kampagne, hvis man bare sætter den i gang, uden at egentlig være klar over, hvad den gør, og de indstillinger, den faktisk kører med, sådan out of the box. Så her er inde i en kundekonto, som, vi kan bare lige se her, seneste 14 dages tid. Og så kan vi se, at inde i den her konto her, så har kunden kørt en performance max kampagne, som faktisk har givet ham, som I kan se her, 2.400 impressions over de sidste 14 dage på en mobile app, der hedder Group Video Calls på Google Play. Derefter er den efterfulgt med 1.600 impressions på weather.com, igen TV2-nyhederne appen, BT, det så var bt.dk hjemmesiden, men igen apps, Sygekabale, Flashscore, masser af gaming apps her, rigtig mange gaming apps og alle mulige mærkelige apps, som generelt bare er rigtig dårlige placements. Og hvad gør man så her for at undgå at få de her visninger her? Jamen det er jo så blandt andet noget, som vi kan hjælpe med, men jeg viser også bare lige hurtigt her, hvordan man gør. Jeg lukker lige den her rapport her. Det er en rapport, som er nem at finde her under rapportredigeringsværktøjerne, og den ligger faktisk placeringer. Den ligger her på under placeringer af performance max kampagnen. Så der kan man gå ind og lige se, hvor er det, man får de her visninger hen. Og hvis man gerne vil undgå de her visninger, så kan man starte med at gå ind under værktøjer, indholdets egnethed, og så har man så sådan nogle beholdningstyper, som er allerede sådan predefined, eller hvad man skal sige, hvor man så kan vælge, altså en udvidet beholdning er selvfølgelig en, der er helt åben. Standardbeholdning er så den, hvor Google forsøger at undgå sider, som indeholder stærke ukvemsord, stærke referencer til seksuelt orienteret indhold, kraftigt dramatiseret vold. Så vi anbefaler selvfølgelig, at man har den egentlig slået til, hvis man bare gerne vil sådan passe lidt på, hvor ens virksomhed eller brand ligger henne, altså indholdsmæssigt i forhold til banner og videoer og sådan noget, hvor ligger man sit indhold henne. Men ellers så kan man scrolle lidt længere ned her, og så kan man også selv slå ting fra her, det vil sige tragedier, konflikter, ukvemsord, seksuelt orienteret, sensationelt chokerende. Det vil sige, at alt indhold, der indeholder, eller er kategoriseret inden for de her områder her, jamen det vil Google forsøge at undgå at lægge dine annoncer på. Men igen, de siger selv, at selvom vi gør vores bedste med hensyn til ekskluderet indhold, kan vi ikke garantere, at alt relateret indhold bliver ekskluderet. Så det er sådan lidt i Googles hænder det her. Så kan man så hernede også vælge i forhold til typer etiketter. Ja, der kan man så vælge for eksempel parkeret domæner, kan man slå fra, man kan få slå uegnet for børn. Det her plejer vi egentlig som regel at bare holde åbent. Så det er egentlig op til en selv igen, hvor følsom man synes egentlig ens brand er for den type af indhold. Men der hvor det begynder at blive rigtig interessant, det er jo så det her, det vil sige indholdstemaer. Og det er så her, man så kan gardere sig lidt inden for blandt andet sådan noget som apps og den slags ting, ved at hakke dem her af, som er indhold egnet for familier, spil, kampspil, spil, sundhed, det er følsomt indhold, kilden er ubestemt, og religion, politik og forskellige typer af nyheder. Så kan man så vælge at slå dem fra os, og så igen Google gør sit bedste for at ikke placere ens indhold op af den slags temaer. Længere ned, ekskludere indholdssøger. Det anbefaler vi også rigtig stærkt, man gør brug af her under indholdets egnethed, fordi så kan man også give Google i hvert fald en retning af, hvad er det, man ikke vil lægge op af i forhold til bannerannoncering og den slags ting. Og der har vi så en liste af søger, som vi sådan har valgt at lægge ind her. Det kan være alt muligt fra spil, salary schools, legetøj, altså alle sådan nogle ord, som hvad skal man sige, peger i retning af noget indhold, som enten har med spil at gøre, eller børnekanaler, eller et eller andet i den stil, som nok højst sandsynligt er irrelevant for en. Dernæst kan man så gå længere ned her, og så kan man faktisk vælge at ekskludere alle app-kategorier, som vi så også har gjort her. Det vil sige, at vi ekskluderer alle app-kategorier for den her kunde, både på App Store og Google Play, så vi sikrer, at ingen af de her annoncer kommer til at blive vist på nogen af apps. Især når det gælder performance marketing, fordi man har absolut ikke nogen rigtig styring
egentlig over, hvor den vælger at lægge de her annoncer. Så det her det er rigtig vigtigt, at man kan gå ind her og få hakket simpelthen alle de her app-temaer til, sådan så man undgår de visninger. Dernæst så kan man så også vælge faktisk bestemte YouTube-kanaler, bestemte YouTube-videoer, hvis man har den slags lister, og også bestemte websites, hvis man også vil undgå dem. Som I kan se her, vi har 2100, knap 2100 her, hvor vi både har nogle websites, som vi ved bare er dårlige, vi har nogle lister, vi lægger på, og det gør man ved at gå ind under angiv. Og så hvis man har en liste af URL'er, blandt andet børne-YouTube-kanaler, jamen så kan man lægge dem herind, og så tilføje dem. Og det er en rigtig god idé at gøre, og det plejer vi at gøre for alle vores kunder, sådan, så de undgår de her placeringer, som vi så, som Performance Max er rigtig glad for at sælge. Fordi husk på, Google er interesseret i klik, og de tjener penge på klik selvfølgelig, med argumentet for, at du får en masse trafik til hjemmesiden, og derfor lægger de dine annoncer på alle de placeringer, de overhovedet kan, medmindre du styrer det. Og du kan starte med at styre det herinde under blandt andet indholdets egnethed. Så bestemt noget, vi anbefaler, og hvis det er noget, I skal have brug noget hjælp til, jamen så er I velkommen til at kontakte selvfølgelig os, og vi kan starte med en gratis gennemgang for at se overhovedet, hvordan ser jeres performance rapport ud i forhold til de her placeringer fra blandt andet Performance Max. Okay. I er velkommen til at skrive eller ringe til os, hvis I har nogle spørgsmål. Ha' en god dag. Hej.